Flot, Osmund! Hold en lille smule afstand. En lille smule afstand, og så hooks. Pres ham. Pres ham. Ja, det er flot. Ja, det er flot. Rigtig flot, Osmund. Det er flot. God nedtagning. Kontroller hans håndled, Sebastian. Kontroller fat i håndled. Du kan godt nå hans ben, Sebastian. Hans hoved er ikke vigtigt nu. Kom så, Sef. Arbejde til. Arbejde. Ja, vi kan med at styre den hånd der. Vi må arbejde med hans hænder, Sebastian. Hold det væk. Ja, hans arm er lige om til. Han kan ikke slå dig alligevel. Pas på triangle choke der. Kom ud til siden, Osmund. Ja, sådan der. Kom så, Sef. Først rykker igen. Ja! Tag det ben! Kom så, Sef. Kom så. Man vender ud fra bordet, så vender væk fra bordet. Vi skal op nu. Får ikke nogen point i det her. Stop nu. Åbn garden. Spark ham væk. Åbn garden og spark ham væk. 20 sekunder. 20 sekunder. Spark ham væk. 20 sekunder tilbage. Kom nu kæmpe, Sebastian!